efter at have haft sommerhus i Leje hele mit liv, der ved jeg, hvor alle bærne vokser, og hvor den bedste sti ned til stranden ligger, og alle sådan nogle ting. Så det vi langsomt bliver lære her, som jo er sådan nogle af de ting, der gør, at man virkelig føler sig hjemme her. Hvad laver du, skat? Okay, men den kan du bare tage ud. Det er haveredskaber. Jeppe er i gang med at fjerne tisler, så man kan løbe rundt med bare tær. Jeg finder tid til at dvæle ved tingene og tage mig god tid. Og til selv at fikse mine ting. Har sgu da meget flot, hva'?